Så er vi i Robrektaş i Tjekkiet 2010. Vi er cirka 4-5 km fra Krasensko. Og jeg vil lige lave en lille film omkring vores mølle, så I kan få lov til at se, hvor vi bor henne i år. Nu når vi lige er her, så kan I se over på den anden side af vejen her. Der har vi faktisk en lille statue af Jesus. Og det er meget typisk i Tjekkiet, at man har sådan nogle forskellige steder, hvor man lige har sådan et lille bitte tilbedet sted til den kristne tro, da de selvfølgelig er katolikker hernede. Det går de rigtig meget op i. Så der hænger Jesus på korset. Men det er jo møllen, vi skal se, og den befinder sig herinde bagved. Og det er jo selvfølgelig der, at vi bor. Og der kan I se den helt nede for neden. For enden af den her lange indkørsel, som vi har. I kan se her, der er faktisk en lille bom. Den er væltet, desværre. Den er gået lidt i stykker. Jeg ved, det må vi lige kigge på senere. Og I kan se skiltet her. Ingen adgang, men der må vi selvfølgelig gerne gå ind, fordi vi bor her i år. Og en lille fortolkning af, hvad der er sket gennem møllens historie, som turister kan kigge på. Men det er møllen, vi skal ned og undersøge. Jeg går lige så stille og langsomt hernede af. Det er sådan forholdsvis godt vejr i dag. Det var skidt i går. I forgårs var det mega godt. I dag skulle det blive lidt bedre, end det var i går, så det håber vi på. Og så kommer vi ned til vores port hernede. Og det er jo en mølle på 4 etager, skulle jeg hilse at sige. Så der er masser af plads til os 3 mennesker. Vi går ind her. Og vi har en dejlig stor have. I kan se, se her, der har vi sådan en lille fint sædeplads, hvor man kan sidde og hygge sig og ryge cigaretter og spise morgenmad og så videre. Og selvfølgelig møllen. Møllen virker faktisk. Det er sådan, at møllen deroppe, den drejer en gang imellem. Den drejer godt nok ikke så meget lige nu, men der er heller ikke så meget vind. Jo, nu kan I se, den drejer sgu. Prøv at se. Ja, den bevæger sig deroppe. Den virker. Vi går hele vejen rundt om her. Herover kan I se, jamen der står faktisk en grill. Hvis man skulle have lyst til at grille, så kan man benytte sig af det. Og kirsebærtræ, vi har ikke smagt dem endnu, men vi kan jo lige gøre det ved lejligheden her. Ups. De er faktisk pissegode. Nå. Vi skal ind og kigge på møllen. Det er derfor, jeg lavede den her film. Så jeg er hjemme i Danmark og får en lille smagsprøve omkring, hvordan det er at bo i en tjekkisk mølle. Der sidder Bente i vores køkken. Hygger sig. Og I kan jo bemærke, at det er de runde vægge, vi har herinde. Og faktisk også en kakkelovn, hvis man skulle lyst til at bo her om vinteren. Så er der altså varme på den. Men et fint lille køkken, hvor vi kan sidde og hygge os om aftenen med at spille terninger og drikke Irish, som Bo han er så glad for. Han kommer der. Toilettet. Nu er der nogen, der har slukket lyset, kan jeg se. Det er jeg sådan lidt utilfreds med, da jeg lige har været rundt og tænde over det hele. Vi tænder der. Stille og roligt badeværelse med brusenisje. Toilet. Og de gængse ting, der skal være. Vi prøver at gå op på første sal. Heroppe har vi stue. Ja. Jeg panorerer lige så stille og langsomt. Fladskærms-tv. Sofaer og så videre. Der har jeg min plads.
Det er faktisk blevet lidt mere eller mindre min soveplads, hvor jeg ser film og så videre. Og hvis man kan bemærke det, så er der faktisk en stang, som der fører helt op fra toppen af møllen og hele vejen ned gennem møllen, som man brugte i gamle dage selvfølgelig til at male korn og så videre. Vi går ovenpå her til soveværelset. Ja, der sover jeg. Og der sover Bo. Og der er faktisk åbent til kip her, som vi lige kan få nemme på billederne. Rigtig hyggeligt. Og den sidste etage, hvor Mutti sover. Der er ikke så højt til loftet heroppe, men det er jo også sådan mere eller mindre en hvad hedder det så? Bo, han griner lidt over, at jeg lige har mistet tråden. Hvad er det hedder, Bo, sådan en? Ja, det kalder heller ikke en sådan en, der er i sommerhus og så videre. En hims! Mere eller mindre en hims, men det er jo en etage, så altså, ja. Men I kan jo selv vurdere det på billederne. Det tror jeg var det for møllen i år 2010 til Tjekkiet. Jeg håber, I har nyt at se møllen, og så takker vi af hernede fra Tjekkiet. Mit navn, det er Tim Sander Bonde. Rubrichkov, Tims TV.